Hej, velkommen til Skovstriks podcast, afsnit nummer 49. Mit navn er Marie, og det er midten af januar. Der er stadigvæk pænt godt med sne. Det er lige i går, der var det der, hvor det var snestorm igen. Vi blev ikke ramt i mit område af Danmark, så det var der var lidt om natten, men ellers så var det meget stille og roligt og egentlig høj solskin, udover lige en halv time midt på dagen, hvor det snede og hvor der var lidt vind, men ellers bare stille og høj sol og smukt, smukt, smukt vejr. Så det var en meget rolig dag i går, og som sagt pænt med sne, og så kom der endda mere sne her i nat, så rigtig fint. Rigtig fin dag. Det tør igen nu, så lad os se, hvor lang tid det sne bliver liggende. Det er nok ikke så længe, vi får lov til at beholde det. Men når det bliver sådan noget tungt sne og sådan noget slush sne, så gør det nu heller ikke noget, hvis det er... Jeg hader bare der, hvor sne skal til at forsvinde, så bliver det helt bare gråt og sharpet og... Der er det altså federe, når det enten ligger der eller ikke er der. Men jeg nyder helt vildt, at det er der. Yes. Jeg er tilbage med et nyt afsnit, og det er jo ret hurtigt, som sagt, at det kommer. Men jeg tænkte, at nu havde jeg lyst til at sætte mig og optage, og så gør jeg det. Fordi jeg har lyst, og jeg havde lige tiden og muligheden, så nu er vi i gang. Vi er klar til at hygge lidt igen. Jeg har taget min nye vams på her, som jeg jo har snakket om, og som... gav mig nogle søvnløse nætter derop til nytårsskiftet, hvor jeg strikkede på den, fordi jeg troede ikke, jeg havde garn nok til ærmerne. Det havde jeg. Og jeg har... det skal jeg faktisk lige sige først. Jeg har brugt en dag på at filme mine sweatre. For jeg nyder så meget, når at andre viser hele sweateren, hvordan den sidder på dem, og hvordan den sidder i forhold til deres krops. Bygning og så videre, fordi vi er jo alle sammen bygget forskelligt og har forskellige tykkelser og tyndelser, så det er virkelig fedt, når man ser det på den måde. Jeg nyder rigtig meget, for eksempel Jeanette Woolley Gardner, hun er rigtig, rigtig god til at gøre det, og det nyder jeg virkelig at se. Og der er sikkert også, nu kan jeg bare ikke lige komme i tanke om, men der er sikkert en masse andre, der også gør det. Og som sagt, det nyder jeg rigtig meget, så nu har jeg simpelthen brugt en dag på at gå ud i det kolde, kolde vejr og optage mig i, ikke alle mine sweatre, men i en helt ret stor stak sweatre. Sådan at jeg kan sætte en lille film ind, hvor jeg har dem på, så du kan se, hvordan de ser ud og hvad for nogle detaljer der er ved dem. Så den her sweater, den er strikket ud af hovedet, den er strikket i bulky lobi, og jeg tager det bare lige igen, fordi... Så er den ude af vejen. Som sagt, bulky lobi, den helt tykke fra Eastex, den løber 60 meter per 100 gram. Den er virkelig en tyk laban. Jeg har strikket den op fra og ned, og jeg har strikket den her tunnelhals, eller turtleneck-hals, hvad vi nu vil kalde den. Og som sagt, hals og... hvad hedder det? Hem? Hvad hedder den nederste del af trøjen? Det kan jeg ikke huske. Ærmerne, den nederste del af ærmerne, det er helt væk. De er også fuldstændig meget. Alle kanter på den her trøje, det er med perlestrik. Fordi jeg havde ikke lyst til at lave rib og sådan en plain t-shirt, eller plain sweater, som det her, en plain ravland, som det her er. Der synes jeg bare, at det gjorde sig rigtig pænt. Jeg er jo ikke en, der har ret mange ravlandssweater, fordi jeg synes ikke, de passer mig lige så godt som dem med rundt bærestykke. Jeg synes hurtigt, at man kan få sådan nogle, når man tager armen ind, så får man sådan nogle... der. Men det er jo en del af det. Sådan sidder det på mig. Og den her, den er blevet lidt mere kropsnær, end jeg havde tænkt den. Men det gør ikke noget. Den er virkelig dejlig at have på. Jeg bruger den indenfor, jeg ved, at der er nogen, der ikke engang kan bruge en Alafos indenfor. Jeg har fået noget i øjet. Jeg kan sagtens bruge Alafos indenfor, og jeg kan tydeligvis også sagtens bruge bulky lobi indenfor. Men jeg vil også sige, at da jeg tog de her film af sweatrene udenfor,
der var den her, og enkelt, ja, der var der altså nogle af de her sweatere, som var rarere at have på end andre udenfor. Og den her, det var en af dem, jeg sagtens kunne gå udenfor i. Har bare en t-shirt indenunder. Men jeg kunne sagtens gå udenfor og tusse lidt rundt og få sat kamera op og sådan noget, bare i den her. Fordi det har den en tykkelse til, det har den en varme til, så det er, det er altså, det er en virkelig, virkelig lækker, lækker, lækker sweater. Jeg synes, det altså det her garn, hvis man kan lide aler for, så hvis man kan lide lidt lobby, hvis man er lidt kuldskær, så er det her i hvert fald et garn, der er rigtig, rigtig lækkert at strikke noget i. Jeg har strikket den her med en brystvidde på ca. 118 cm, og det gør, at der er lidt positive ease i hver side. Måske er den 120 cm i bryst. Nej, jeg tror kun, den er 118. Jeg synes, jeg målte den til 118. Men det giver noget positive ease rundt om, og så har jeg så taget lidt ud på kroppen, men ikke særlig meget, og det gør, at den sidder tættere til, til kroppen, som man skrider ned, fordi mit brystmål er ikke det største. Så, og jeg har brugt 10 fed, så det vil sige 1 kilo på den her sweater. Så det er sådan egentlig, ja, så har du lidt fornemmelse af garnmængden, alt efter din størrelse. Men en brystvidde på, med en brystvidde på 118, der kunne 1 kilo garn af det her garn altså gøre det for mig. Ja, så det var Potterware. Og hver gang jeg siger det, så sender jeg den kærligste hilsen til Henriette Hall, som vores strik og sludder dame, som er fantastisk med ord og gav os et ord på noget, som vi slet ikke vidste, vi faktisk havde brug for et ord til. Så det er fantastisk. Men det var mit potterware. Lad os så komme videre til, hvad jeg har fået gjort færdigt. Jeg har ikke rigtig fået gjort noget nyt færdigt, men og så alligevel. Fordi jeg bed i det sure æble, da jeg havde pottet færdigt sidst, og skyndte mig at pille dem her op, fordi jeg havde jo, ja, ikke hæftet morgen. Jeg ved ikke, hvad fanden der var sket. Og de må gerne få lidt mere længde. Det har de fået nu. Og så er de blevet ens. Så der er lige meget sort tut, og jeg har givet dem lidt mere sort tut, sådan at Christina Birk og jeg er ikke mere i samme båd, hvor vi ellers havde en meget lille sort tut her i toppen, her i enden. Og det så lidt skørt ud. Altså, det var sådan, det var. Jeg kunne sagtens leve med det. Det var slet ikke det. Men jeg tænkte, da jeg alligevel lavede det om, så lad mig bare lige give den centimeter ekstra. Så det gjorde jeg. Så nu har den fået en lille sort tut, og de er færdige, og de er fuldstændig ens. Læg lige mærke til det. Varbe har. Har jeg puttet dem på sokkeblokker? Nej. Har jeg brugt dem? Ja. Jeg har ikke brugt dem, efter jeg har fået dem gjort færdige her anden gang, fordi det har ikke noget. Men, og nu har de ligget herop. Men jeg brugte dem jo altså inden, at de gik op. Så, men nu er de færdige igen. Det er spændende, om de kommer som et ufærdigt projekt igen, eller reparationsprojekt. Så det var jo den ene af de her reparationsprojekter, der er liggende, og nu har jeg så stadigvæk et par sokker, hvor jeg kun mangler at stoppe den ene af sokkerne. Og så er de færdige, så de ligger lige derovre og venter på, at jeg får fingeren ud og sat mig ned. Og så stoppede en sok. Jeg tænker, at dem her lader jeg ligge heroppe i mit strikkehjørne. Det er rigtig ofte, når jeg kommer herop, at så har jeg ikke taget nogen tykke sokker på. Det har jeg i dag. Men der er det rigtig rart lige at have et par liggende, som jeg så kan nupse på. Jeg har faktisk... Du burde lige at se, fordi det er jo også en del af potterwearet, ikke også? Men der er så mange ting, jeg kan næsten ikke komme op og stå her. Er de ikke flotte? Ta, ta, ta. Ja, de er beskidte, fordi de bliver brugt hele tiden. Men det er sådan, det var sådan den model, hun har lavet til os altid. Min ryg er helt vildt dum, så det her, det var altså det var bevægelse nok til de næste par dage. Det er mega nederen. Ja, det er mega nederen. Åndssvag ryg. Åndssvag ryg. Så. Jeg har det bedst med bare enten at sidde helt stille, helt musestille,
eller ligge ned. Men det kan man jo altså ikke hele tiden. Så. Anyway, nu kan jeg jo godt sidde og snakke med dig, fordi så sidder jeg jo nogenlunde stille. Og så giver det ikke så mange ja. Det var mit potterware. Og det var sokkerne, jeg havde fået gjort færdig, så jeg ikke fået gjort rigtig meget, ret meget færdig efterfølgende. Og jeg har faktisk heller ikke rigtig... Jeg har nok ikke så meget at snakke om i dag, men må ikke, at jeg skal nok få snakket lidt alligevel. Der var kroning. Og den tager vi. Ja, der var kroning, og mor og jeg, vi havde den hyggeligste dag. Hun inviterede mig ned til kroningsfejring nede ved hende og min far. Og så satte vi os foran fjernsynet og drak vin og spiste slik og chokolade. Og vi sad stille og så det hele, inklusiv fyrværkeri. Ah, der var hun ved at lave sovst, fordi så satte hun en flæskesteg i ovnen og lavede det hele til. Og så kom manden og børnene der klokken 6. Og så havde vi en rigtig, rigtig hyggelig aften, hvor at der blev spist flæskesteg. Og bedstefar blev budt op til en dans af vores datter, Clara. Og der blev danset til Vilde Kaniner. Sådan er det. Den er nemlig et hit herhjemme lige nu. Men når der var nu over kroning, så skulle jeg selvfølgelig også have noget at strikke på. Jeg havde taget 2 ting med derned. Og det skulle gerne være sådan noget, at jeg kunne sidde og kigge, fordi det var jo sådan noget, hvor der var vild action på, så man skulle jo hele tiden have øjnene rettet mod fjernsynet. I hvert fald, når de kørte i kred, fordi det var jo sådan nogle gange som der kunne man lige se noget. Men at det var fuldstændig vildt, så mange mennesker, der var der. Det var virkelig en fest dag. Det var også bare en rigtig hyggelig dag. Jeg kan ikke huske, hvornår mor og jeg vil bare have sådan en dag, hvor vi har siddet og kigget. Det tror jeg aldrig, vi har haft. Anyway, jeg havde taget kroppen med. No shit. Jeg havde taget kroppen til Snifnuk, som jo igen er fra den sweater, der er her foran. Og jeg har strikket ærmerne. De ligger herovre et eller andet sted bag ved mig. Der. Og jeg havde så taget kroppen med. Som sådan, jeg kunne strikke lidt på den. Så, fordi jeg havde jo strikket ribben, så den bare var klar til at strikke videre på. Så jeg har fået strikket lidt videre på den. Ribben stopper her, så jeg har fået strikket sådan cirka det her stykke. Og det er jo ikke fordi, at det er en, som jeg sådan aktivt strikker på lige nu. Men. Den var jo super at tage med ned til det der, fordi fjernsynsstrik, det er den her dag i høj grad. Og den er nemmere at have med rundt. Den fylder selvfølgelig lidt, men den er nemmere at have med rundt, når alt kommer til alt. Så den er kommet lidt videre. Det andet, jeg havde med derned, og det er kommet meget videre, det her, det er jo, at glimmergåskallen, den er jo hele januar her igennem, og jeg har jo så sat mig for, at jeg skal strikke et karuselskørte til den bitte pige, min datter, skønne datter, karuselskørt til barn, Elisabeth Stinks. Stinks. Så sådan der ud. Det er så fint. Det er så fint. Og det er en opskrift fra Bladet Garn. Man kan godt købe den. Fordi Bladet Garn, det er fra 2017, og det bliver jo ikke lavet mere, de her blade, desværre. Men opskriften kan altså købes på Ravelry, hvis man... hvis du gerne vil lave det. Man kan også få det til voksne. Men jeg laver det til min datter, og jeg laver det jo så som en del af glimmergåskallen, fordi jeg havde jo så et meget pænt garn, som jeg selv har farvet med cochenille. Og så har jeg jo længe, en gang, da vi var til noget podcast og træf hos Connie Jern Forward, der købte jeg noget glimmer. Faktisk ret mange forskellige glimmer her. Alt det her glimmer. Men man kan jo aldrig få glimmer nok. Og det her, det er altså en lille snas gule glimmer. Og det købte jeg også her, fordi jeg ville strikke et skørt. Faktisk det her karuselskørt til datteren. Og jeg købte også Smilla Melange, tror jeg det var.
fra BC-garn til at have indenunder. For der ville jeg så kun bare have, der ville jeg så have det her som yderskørt, og så det hvide som inderskørt. Eller, jeg ville have fundet på en eller anden måde at gøre det på. Det havde jeg ikke helt. Så langt var jeg ikke kommet. Jeg havde købt i hvert fald sådan, jeg havde til det. Men det blev så aldrig til noget, og så da jeg fik den her, så tænkte jeg, det er da lige klarere. Og da jeg så sad og tænkte over, hvad jeg godt kunne tænke mig at lave næste år, eller her i 2024, så kom det her karuselskørt op i hovedet igen, fordi det har det været rigtig, rigtig mange gange siden, at ja, i flere år her. Så det skal selvfølgelig laves nu, og Clara, hun så den her, og hun er glad for. Hun ville også gerne have glimmer i, og hun ville også gerne have guldglimmer i. Og det skulle jeg jo så lige finde ud af, hvordan man lige fik gjort det med guldglimmer og lyserødt. Og, jamen altså. Og så var det jo, at jeg endte med at sætte de her to sammen, sådan at det er... det øverste, og så bliver det også det nederste på skørtet. Og så har jeg taget den her, og så en stribe guldglimmer ind imellem. Og det er kommet til at se sådan her ud. Jeg var ikke kommet ret langt med det sidste gang. Men der er virkelig sket noget. Også fordi der er ved at være ret langt rundt på de her. Og den er selvfølgelig sgu i sammen, fordi de er på nogle pinde. Og nu har jeg mistet den der dudelitut, sådan de kan faktisk falde af. Det er noget skidt. Dem her, dem sidder vi alle sammen og viser frem lige nu. De er sådan nogle gum og dutter. Jeg har købt sådan et par her. Jeg gav hver af mine strikkedamer, da vi var i sommerhus. Der havde jeg købt en til hver af dem. Og den her, den mains, den her fik Traktor Lady, fordi hun godt lide grøn. Og jeg kan godt lide påfugle, så what's not to like. Anywho, den her. Den er squished sammen på rundpinden, så jeg kan ikke vise, hvor meget hvid den har på. Men sådan her ser den ud. Vi har glimret heroppe. Det ser glimrende ud. Og så er der jo simpelthen bare... Der skulle egentlig kun være taget ud 7 gange ned efter. Og hver 6. omgang, det vil sige, der skulle tages ud cirka 1 gang i guldglimmer. Og så der er 6 rækker. Eller omgange her i det lyserøde, og så 2 rækker. 2 omgange guld, og så 6, og så 2, og så fremdeles. Men det var simpelthen ikke særlig langt. Så jeg fortsatte jo bare, og jeg fortsatte med at tage ud, så den er altså ved at... Jeg tror, den er ret stor i skørtet her forneden. Og nu er den også faktisk ved at være ret lang. Munden er blevet for lang nu. Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Så det er det, der skal ske nu. Jeg er færdig med den sidste omgang guld hernede. Og nu skal jeg strikke 6 omgange af den her. Og så kommer afslutningen med det her. Og så er jeg ved vejs ende. Men 6 omgange af det her, der er altså også ved at være langt rundt. Jeg tror, jeg er næsten på 300 masker på omkredsen. Så den er virkelig stor i omkredsen forneden. Men det skal jo altså også være et skørt, at når man svinger rundt, så skal det sådan ligesom gå ud. Men jeg er meget spændt på, hvor stort det i virkeligheden er. Men. Hvis det lige pludselig bliver for lille til hende, og hun gerne vil blive ved med at have det, og det har viden der forneden, så kan jeg jo bare hoppe ind der, og så lave en ny topkant. Det tror jeg nu ikke. Den her bliver rigeligt stor til hende. Så der er jo altså virkelig kommet langt. Jeg var jo kun cirka heroppe sidste gang. Har jeg sat en markør i? Nej, det har jeg ikke. Så jeg kan ikke se. Men jeg tror, jeg var sådan cirka her omkring. Måske. Da jeg viste det sidst. Så der er altså, det har fået rigtig, rigtig meget strikketid, det her. Og det er jo også fordi, at det er glimmergåskald, så det er nu, der skal gives gas med den. Men det er også fordi, at Clara kommer hjem hver dag. Hvor er min skørt? Og lige nu, altså hun synes jo i starten, der går det jo hurtigt, for der er ikke så mange masker rundt. Og nu er der jo ved at være mange masker rundt. Og det er svært for sådan et lille hoved at forstå, at det ikke går lige så hurtigt nu. Så ja, så det må prøve at, jeg prøver at holde
holde på med det, selvom jeg faktisk ikke lige fået strikket på det her i går i dag rigtigt, men jeg må lige have fingeren ud og så strikke på det her i aften. Det er i den her taske, som jeg har fået af min mor. Det er sådan noget sjovt, sådan et vokstueagtigt stof. Men det er rigtig fint, og det er jo en projektpose. Hun har fået det som, jeg ved ikke, hvad hun har fået det som, men det er da en projektpose, det her. Den er perfekt. Den er virkelig, virkelig fin. Så der bor karuselskørtet nu i. Og kan jeg ikke prøve at sætte mig for, at det er færdigt næste gang, jeg snakker med dig? Det kunne være rigtig fint jo, at når vi potter, når vi ses på min pot, så er den her færdig. Det kunne være fint. Og det har jeg sagt engang. Skål. Og så har jeg sad jeg og viste mit tæppe 2024 frem. Det her, som jeg vil strikke i 7 forskellige tråde. Med 7 forskellige tråde. Og det var jo super fint. Og da jeg så sad og fortalte om det her på podcasten, så blev sådan lidt, var det lidt for bastant. Det var ikke, altså man vil gerne have et tæppe er lidt luftigt og sådan lidt squishy og dejligt, og det var det altså, det var blevet for tæt. Så jeg var jo nået 15, næsten 20 cm op. Og det er jo ingenting i forhold til hvor langt et tæppe bliver, så det er jo lige meget. Men jeg har haft det hele pillet op igen. Og jeg endte med at jeg bare tog og trævlede det op, sådan at jeg havde alle syv, snore, tråde. Dem pillede bare op, og så lavede en stor bold. Den var jo så stor her, den her, da jeg startede. Men det er den ikke mere. Men når jeg så strikker, så skal jeg jo så tage 3 af trådene fra her. Og det er bare et helvede. Det tager 100 år. Jeg siger dig, jeg har siddet 2 timer hver aften. Og hold nu fast. Jeg er kommet så langt. Men jeg er næsten tilbage til... Hvor fanden er det den nu af? Den er her. Men jeg er jo næsten tilbage dertil, hvor vi bare kører videre, og jeg ikke skal sidde og bøvle med de her 7 tråde. Og det glæder mig helt vildt meget til. Og det her, det er sådan en... Nu, jeg giver den hver aften, der skal jeg nå 2 eller 3 rækker hen, der har jeg sat mig for. Og det tager den tid, det tager. Men jeg glæder mig til, at det er færdigt. Jeg tror faktisk, måske i aften. At skal vi ikke satse på, at jeg er færdig med de her 7 tråde, og så at jeg bare kører videre med de 4, som jo så kommer til at være fremover. Det er blevet meget bedre. Jeg strikker det på en penti. Og jeg strikker det på... jeg strikker det på Lantern Moon vejere. Jeg strikker ikke frem og tilbage. Jeg kan godt lide, at jeg ligesom har... Sådan, jeg kan se det. Sådan, at det ikke er på en pind, men at jeg har 2 vejerpind. Altså, jeg har 2 vejere og så en pind på hver. Og så ligesom om jeg havde 2 jumperpinde, men det er bare på vejer i stedet for. Fordi så kan jeg ligesom bedre sprede det. Brede det. Sprede det. Men nu er det jo ikke strikket til midten. Men så kan jeg bedre se, hvordan det ser ud, hvis jeg nu strikket til midten her. Men jeg strikker på en penti lykke og en pin. Det der, det er en pin 6,5. Nej, det er da også en lykke. Nå, jeg ved ikke, hvorfor at det så kom på Lantern Moon vejer. Jeg sad også med Lantern Moon pindene. Men nå, det er blevet lykkepinde, det her, vi har strikket på. Det er jo i og for sig også underordnet. De er meget same, same, but different. Lykkepindene er lige lidt mindre spidse i det, end Lantern Moon er. Men ellers så er det altså meget det samme. Den største forskel, det er vejeren. Og hvor jeg altså synes, at Lantern Moon vejeren er langt at foretrække frem for lykke- og netbrugsvejere. Så det er måske derfor, jeg har taget Lantern Moon vejeren.
Lige nu kan jeg ikke huske det. Måske siger jeg det på sidste podcast, hvorfor jeg har gjort, som jeg har gjort. Og så ved du det nok bedre, end jeg gør, fordi jeg kan ikke huske det tydeligvis. Men det er tæppet, det er både skrevet tilbage og frem. Det er jo meget smart. Og hvad strikker jeg så? Nå jo, så har jeg noget nyt, eller det var faktisk noget, jeg puttede på pindene, lige efter jeg havde pottet sidste gang. Fordi, hvad hedder hun? Bum bum. Hun hedder Not Perfect Knit. Hun har jo designet det, der hun kalder Holly Scarf. Og det måtte jeg altså bare lave, for jeg synes, det er så lækkert. Det er et halsterklæde, men så er der en hue på midten. Og det synes jeg bare er sindssygt smart og lækkert, og det bliver jeg nødt til at lave. Så jeg købte opskriften, det var der omkring nytårsaften, at den udkom. Og har du set min vlogmas fra den 25. og frem til den 6. januar, så har du set, at det her det var et af de ting, projekter, jeg gerne ville have på pindene, lige så snart opskriften udkom. Og den er altså udkommet, så den er også kommet på pindene. Jeg strikker den i det her super, super lækre BFL Masham garn. Det er en 75% Blueface Luster og 25% Masham. Det her det er den, der er single ply, altså en entrådet af dem. Og den løber 200 meter per 100 gram. Den virker ikke sådan. Den virker tyndere, synes jeg. Når man ser for eksempel, at Ledobi også løber. Men den gør, det, den løber så langt. Og ja, det er virkelig, virkelig lækkert garn. Og den vil jeg så strikke det her Holly Scarf i. Og jeg havde jo egentlig havde jeg 6 fædre. Jeg var bange for, at jeg ikke helt havde nok i enkelt farve, men det har jeg så. Så det er bare at give den gas. Og jeg har slået op. Opskriften udkom 31. december eller 1. januar. Det kan jeg ikke helt huske. Jeg tror, det var den 31. december. Men jeg har slået op, og man strikker fra den ene spids til den anden spids. Så slå op hernede. Og på et eller andet tidspunkt, så har man lavet de udtagninger, man skal lave. Og herfra, der skal jeg så strikke lige op, indtil at den måler. Jeg kan ikke huske, hvor lang den skal være. Men når den så har den længde, så begynder man på, at man skal lave den der del, som bliver til hatten. Og så skal man igen strikke sådan en del, og så skal der tages ind. Yes, i hver side af den her, der bliver der lavet sådan en I-cord lignende kant her. Kan vi lige få den til at stille skarpt? Der. Og det bliver der altså lavet sådan, at det ser pænt ud, hver kant. Og ja, så bliver den ellers strikket op. Det her BFL Masham, det har jo sådan en brunlig underglød. Og jeg er helt vild med det. Jeg synes bare, det er så fint. Det her, det bliver virkelig sådan et rigtig luftigt og hvad hedder det? Let sjal. Ikke sjal, halsterkæde. Og blødt. Blødt, blødt, blødt. Jeg strikker det på pin. Hun har anbefalet, at man strikker på en pin 6 mm. Med en strikkefasthed på ca. 15 masker på 10 cm. Men, 26 rækker i rillestrik. Jeg aner ikke, hvad min strikkefasthed er. Hverken på den ene eller den anden led. Det er fuldstændig lige meget. Hun skriver. Hun angiver også i centimeter, hvor højt den skal være. Og ja, det passer sikkert, altså, om det lige er en centimeter fra eller til i sådan et projekt her. Det er jo lige meget. Men jeg strikker dem. Hun anbefaler pin 6, og jeg strikker på 6,5. Af den simple grund, at jeg ved, at jeg strikker stramt, så jeg kunne lige så godt starte med lige at lægge lidt til. Og det bliver bare så løst og lækkert. Løst, luftigt og lækkert. Og jeg strikker dem på Lantern Moon. Pin 6,5. Og igen den der skønne vejer. Vejen den er altså ret god. Jeg synes godt, altså, det kan godt garn snakke lidt, eller bide sig lidt fast i overgangen fra vejer til pin. Det er sådan en tvistet, altså tviste. Det kan dreje, den her. Men
Men det er altså slet ikke lige så meget som stort set alle andre, jeg har prøvet. Måske lige med undtagelse af Xiaogus. Men det fungerer altså. De her, de fungerer rigtig godt, når de ikke knækker. Der er forresten, jeg har jo knækket to af de her pinde. Eller jeg har ikke, det må være fejlproduktioner, fordi, altså, hvorfor skulle jeg ellers knække en strikpind? Det giver ingen mening. Men den første, det var vist en pind 4 eller 4,5, og den her, i den her omgang, det var så den 3,75. Og jeg skriver så og sender billeder, og alt er jo fået gammel. Hun sender med det samme en ny. Det er så bare en pind 3, jeg har modtaget, så jeg skal lige... skal vi lige have fat i dem igen, og så sagt, at der godt nok lige kom den forkert frem, så må se, om jeg skal sende den pin 3 tilbage, eller hvad der er, der lige sker. Men den her bliver i hvert fald strikket på Lantern Moon pin 6,5. Og de er altså super lækre at arbejde med, de Lantern Moon pinde. Jeg har lige fået sådan lidt der, fordi der var to, der knækkede, men når de ikke knækker, så er det bare nogle super, super lækre pinde. Der er både smukke og i forhold til lykke, for eksempel, de er meget lige lykkepindene. De er bare lige lidt skarpere, eller lige lidt mere spids, og det kan jeg altså godt lide. Det er ikke sådan, at man prikker hul på fingrene på nogen måder, men jeg kan godt lide den spids, de her har. Så det er Holly Scarf. Jeg må sige lige... Jeg skal kigge på opskriften i den her, fordi jeg bliver hurtigt. Jeg glemmer, hvor jeg er henad. Og det er ikke, fordi jeg tror, at alle skal gøre det, men jeg kan bare ikke holde fokus på, hvor jeg er henne i opskriften, så derfor bliver jeg nødt til sådan at sætte nogle mærker hver gang, at nå, nu er jeg ved pin 6 fjerde gang, eller sådan noget. Fordi ellers så kan jeg ikke holde styr på det. Så, det var Holly Scarf, og det var sådan helt nyt på pindene. Ja. Yeah. Og så har jeg noget, som jeg snart skal have på pindene. Fordi Christina Birk, hun snakker om sin Haust cardigan. Og jeg tror faktisk, det startede med, at Maja ville strikke en Haust cardigan. Skriver jeg til Maja, det vil jeg også. Og Christina Birk skriver også til Maja, det vil hun også. Fordi Christina Birk har engang haft en Haust, og det var hendes yndlings. Og den var bare blevet væk. Nu har hun så heldigvis fundet den. Så... Halleluja, men Christina har også slået op til sin Haust, og hun er jo nærmest færdig, før jeg overhovedet begynder at få sat den her på pindene. Men det er altså den her, og den skal på mine pinde meget snart. Jeg vil ikke lige have et mønster at gå op på brysterne, så jeg skal lige have strikket kropsdelen noget længere. Men det ved jeg med Scandias opskrifter, at hun laver tit sådan lidt cropped versioner, og det passer ikke mig. Så den skal jeg snart have på pindene, og den kommer til at blive strikket i den her, det her garn, som er Navias Brushed Tradition, som er et 100% færøsk uldgarn. Og det løber 300 meter per 100 gram cirka. Og det ser sådan her ud. Det er igen, det er en grå, men med en brunlig undertone. Og det er jo lige mig. Og så har det sådan lidt en... Gloria, det er ikke sådan noget, hvor det er helt glat garn. Det får sådan lidt nusset, håret effekt. Og det tror jeg altså bliver rigtig, rigtig godt. Så det skal jeg have på pindene meget snart. Og så tror jeg ikke, at jeg har så meget mere stringmæssigt. Men jeg har haft gang i mine farvegryder. Og hvorfor? Det kan jeg faktisk ikke lige helt sige. Jeg kan ikke lige komme på det, men jeg fik bare lyst. Og jeg tror måske, det var, fordi jeg sad og så bladrede igennem nogle billeder af, hvad for noget garn, jeg har liggende. Og så kom jeg over et garn, som jeg selv har farvet. Og som var sådan lidt søgrøn, altså sådan en kold grønblå. Og hvis der er noget, der ikke dur til mig, så er det jo de der kolde nuancer. Så jeg skyndte mig at finde birkeblad frem. Og... den her, den var som sagt søgrøn, så det er jo en, hvad havde jeg farvet den med før? Den havde jeg farvet med noget andet bad regnfang og så indigo. Og så lavede jeg simpelthen et bad med birkeblade, og så røg det her i. Og så har jeg nu 6 bed, og
jeg ved godt, at garnet skal kunne bevæge sig rundt, for at man får det ens farvet og sådan noget. Jeg havde 6 spæd af det her, og jeg ville bare gerne have, at det blev nogenlunde ens. Det gør ikke noget, at der er nuanceforskel igennem fedene. Men jeg ville gerne, at det var nogenlunde ens, sådan at, at jeg kunne bruge det sammen. Og derfor så røg alle 6 fed i samme farvebad, selvom min gryde kun er på 15 liter. Og når alt kommer til alt, så kan der også maks være 14 liter i. 12 liter måske, fordi garnen skal også kunne være der. Der var fyldt helt op til kanten i hvert fald. Men alt som et eller andet ender godt, starter godt. Og det her, det bliver altså farven. Jeg er super, super godt tilfreds. Den har netop fået den her varme farve nu, i stedet for den der søgrønne, som var så kold at kigge på. Selve garnen, det er noget dansk uldgarn. Det er spundet på Hjelholts uldspinderi. Det er en blanding mellem noget merino, texel og finuld. En totrådet spundet på Hjelholt. Den løber 195 meter per 100 gram. Og det er en, jeg har købt af en privat her i Danmark, som solgte det, og jeg købte vist et par kilo. Og det er altså glad. Det er rigtig, rigtig lækkert garn. Og altså virkelig. Så det glæder mig til at strikke i. Og ikke nok med den her, så havde jeg også gang i et valnødbad, og der kom noget af den her i også. Og det blev til den her rigtig, rigtig smuk, sådan en lys chokolade, rødlig brun faktisk næsten. Nej, den er ikke rødlig. Kom, vi skal lige have den rigtige farve her. Det kan godt være, den rigtige farve. Det er faktisk svært at se på den der miniskærm. Men det blev til den her. Der var den. Det ser mere rigtigt nu ud nu. Den er ikke helt så rød, som den er, når jeg tager den her hen. Sådan mere. Den er mere rigtig her, sådan lidt afdæmpet chokoladebrun. Sammen med de her, der er 2 fede i den her, som er præcis samme base. Altså den her, hvad hedder det, Texel, Merino og Finuls blanding. Og det her, det er jo så 2 fede, og så smed jeg 1 mere fede i det valnødbad. Og det blev det her fede, det er et Blueface Lester Masham garn, lidt ligesom det andet. Det her, det er bare en forpleje. Altså det her, som løber de der 375 meter. 300-400 meter. Lige knap 400 meter per 100 gram. 350 meter, tror jeg, den løber per 100 gram. Og, eller 400 meter, det kan jeg huske. Det, der var med den her, det var, at den var farvet. Jeg var bare ikke så vild med farven. Der var sådan ligesom, der var noget lyserødt og sådan noget i. Det var jeg ikke så vild med. Så jeg tænkte, for at jeg får det brugt, så smider jeg bare det hele i valnødgryden. Og så har jeg fået sådan en her, som den varierer lidt farve, og det vil den selvfølgelig gøre, fordi at det, sådan har den været farvet først fra en håndfarves side. Men jeg har så fået det her ud af det, og det synes jeg altså er blevet rigtig, rigtig pænt. Og nu vil jeg uden tvivl kunne bruge det, i stedet for det andet, hvor jeg ikke kunne få det brugt, hvor det bare lå og lå og lå, og nu havde det altså ligget nogle år så. Så nu er den blevet farvet, og efter det, så måtte jeg simpelthen tilsætte noget mere valnød, fordi jeg ville gerne have et kraftigt farvebad. Og det fik jeg jo i hvert fald, eftersom jeg fik den her, de her farver ud af det. Så det var ligesom det, men birkebadet var jeg jo ikke færdig med, så der smed det her i, det her, de her i. Det her, det er noget merino og Suffolk uld, sådan en blanding. Det er ret det er ret kras. Så det er til helt ydertøjet det her. Den løber 150 meter per 100 gram. Det vil sige, jeg har altså lige til en trøje, tænker jeg, når jeg har 6. Nej, hvad har jeg? Jeg har kun 5 fed af den. Nå, så har jeg nok ikke lige til en trøje i det. Det må vi se. Ej, det har jeg sgu ikke. Men der kommer noget farvemønsterstrik, og så laver jeg en retro trøje her. Og så kan det sagtens gå. Øj, de er flotte sammen, hva'?
Wow. Altså, det er sådan noget, som plantefarvning kan, det her. Jeg bliver lige begejstret for det hver gang. Prøv lige at se. Det kan bare passe sammen. De nuancerne, de er bare... De passer bare sammen. På en eller anden måde, når naturen har fået lov til at spille med. Og de her to, de er altså stadigvæk våde. Fordi jeg har lige vasket dem. Så det her, det var birkebadet, som var det første... Første bad og andet bad. Og valnødbadet første bad. Og så tænkte jeg, at jeg kunne da lige så godt smide valnød andet bad i. Og jeg ved ikke, om jeg laver et... Altså, der er jo masser af farve i nu. Men jeg skal jo ligesom også kunne bruge garnet. Og jeg er altså vildere med det her, når jeg farver nogle af de mørkere valnødfarver. Altså, jeg har rigtig meget liggende, hvor det er de lysere valnødfarver, det bliver rigtig smukt, når jeg engang får lavet en omgang indigo, sådan jeg kan få farvet det med indigo. Det får jeg bare ikke gjort lige nu. Men det her, det er en grå Corydale uld garn, som jeg har liggende, og jeg ved ikke, hvor jeg har det fra, eller noget som helst. Jeg har bare købt det. Jeg har 4 kilo, tror jeg, af det. Super, super lækkert. Blødt, lækkert, fint. Har sådan en rigtig flot egentlig glans over sig. Som sagt er det brun, eller er det gråt, men nu har jeg jo farvet det med valnød, og så har det fået den her brunlige nuance, som jeg egentlig synes er super flot. Der er 5 fede, og det skulle løbe 200 meter per 100 gram. Det tror jeg ikke på. Jeg tror, at jeg har skrevet forkert. Det her virker altså meget mere som et, hvis ikke fingering weight, så et sport weight. Altså på linje med finulsgarn for eksempel. Sådan de der 350-400 meter per 100 gram. Men det er også fuldstændig lige meget. Jeg har farvet, jeg smed 5 fed i det valnødbad og farvet det. Så nu har jeg 5 fed. Ja, der stod jo så 200 gram af hver, men det tror jeg simpelthen ikke på. Som sagt, det tror jeg ikke på, nej. Men de andre her skal nok passe. Den her var tør. Så det har jeg ligesom fået farvet lidt og gjort klar til noget sommer. Nej. Jeg har taget lidt billeder og lidt video undervejs af farveprocessen. Jeg har glemt det sådan lidt, og jeg ved ikke, om jeg skal sætte lidt ind her, men... Altså, det er jo altid magisk at plante farve, synes jeg, eller farve generelt, altså, hvordan garnet det tager farve og sådan noget, synes det er magisk. Men ja, så det er det, jeg har fået farvet. Nu er jeg på vej herhen, fordi jeg kan se, at jeg har en mere ting, jeg skal snakke om. Og nu kommer du til at tænke, Marie, hvorfor har du det her med i podcasten? Og jo, det skal jeg forklare dig. Fordi... Nu føler jeg lidt, at jeg kommer på skitur. Her er en skihjelm. Bare hvis du ikke vidste det. Det her, det er så tæt, jeg kommer på, og så kommer på ski nogensinde igen, tror jeg. Jeg får skihjelmen på. Anyway, det er min fars skihjelm. Og den har altså haft sådan en belægning her. Men der er også nogle salt- og peberbøsser, som kan have det. Og så på et eller andet tidspunkt, så er det som om det der plastik yderlag går af, og så bliver sådan helt klistret og nasty. Og jeg ved ikke, om du kan se det. Du kan godt ligesom fornemme det. Den er altså klistret. Den er ikke lækker mere. Og det er ikke fordi, den her den er møgbeskidt. Den tager bare alt skidt til sig, fordi det er ligesom sådan et, hvad hedder det, et stykke tape. Og så sagde min far, at han havde set, at der var nogen, som havde sådan nogle hæklede ting over, om jeg ikke kunne lave sådan et skihjelmscover, om du vil. Og det synes jeg er en mega sjov opgave. Og han er Liverpool-fan, så det skal selvfølgelig være i rød-hvide farver, og han vil gerne have den der Phoenix på. Og LFC skal der også stå, fordi lidt krævende er man jo.
Men egentlig havde jeg tænkt, at det kunne bare være bomuld. Men det skal ikke være bomuld, når man står på ski, fordi hvis det så får vand og sådan noget, så bliver bomulden bliver så tung. Så tror jeg faktisk, at jeg kommer til at lave den i uld. Og jeg tænker, at det skal være bare nogle store pinde. Eller nogle mindre. Jeg havde tænkt Alafos til den. Og så tænkte mig, at den skulle være rød som bund. Og så skulle jeg have lavet noget LFC og Phoenix med hvid. Også fordi, at ulden den er mere luftig i det. Og der er jo luftkanaler på sådan en skihjelm her. For eksempel kan du se, den kan man... Luftkanal. Og jeg tænker, at de skal bare stå åbne, når man har den der cover over. Men fordi det vil jo tage lidt af vinden. Men man skal jo stadigvæk have noget luft ind på hovedet. Så skal jeg finde ud af en eller anden måde, hvorpå jeg får det her bevaret. Fordi det er jo der, man sætter goggles, skibrillerne fast bagpå. Så det skal jeg have bevaret på en eller anden måde. Ej, det lyder garanteret ikke rart i mikrofon. Men der skal jo bare have lavet sådan, at det kan komme en slis. Sådan komme igennem her. Og så gør det jo ikke noget, at der er uld indunder her også. Fordi det må det jo gerne være. Så det skal jeg have konstrueret. Hvordan jeg så inden for formet det, jeg kan se mange af dem, som der er på nettet, de er hæklede. Men nu er jeg jo mere til at strikke. Og mon ikke, det kan lade sig gøre at lave en strikket en. Det kan være, det er en forvokset djævlehue, jeg er ude i her. Den har jo sådan lidt djævlehue. Hvad hedder det format? Fordi hvis man bare laver en hue, så bliver den jo halvcirkel, så det kommer ikke til at fungere så godt, tror jeg. Så det går jeg lige sådan og spekulerer på. Det er en rigtig, rigtig sjov opgave. De skal på skiferie i starten af marts. Så jeg har lige lidt tid til at finde ud af det. Og som sagt, så går jeg lige og spekulerer på det. Jeg har ikke noget rødt alafos. Så, men jeg tænker, at jeg tager en dag, hvor at jeg er frisk nok til det. Så tager jeg bilen, og så kører jeg ud til Nordisk Garn. Jeg har sindssygt længe gerne vil ud og se deres butik. Jeg har købt så meget garn ved dem. Og jeg bare gerne ville ud og se deres butik. Men jeg er jo ikke lige den, der altid lige kan regne med, at jeg kan køre en bil. Så det skal lige være en dag, hvor jeg er lidt frisk, fordi det vil jeg ikke brænde alt for meget grudt på, at jeg skal ud. Så det skal være en dag, hvor jeg automatisk har lidt overskud. Og så vil jeg derud, og så har fundet noget, som kan bruges. Og jeg tænkte umiddelbart, Alafos, det kunne også være noget vams. Eller trold. En af de der tykke. Men det kunne selvfølgelig også være en af de tyndere. Men jeg tænker en af de tykke. Og så ved jeg ikke, om jeg broderer det andet på, men jeg kunne jo også godt lave noget mønsterstrik med det der LFC og den her Phoenix. Jeg har for mange år siden, jeg ved ikke, hvor mange år siden det er, men det er ved at være pænt mange år siden, der lavede jeg et par luffer til min far. Og jeg strikkede dem dengang i en super wash, et super wash merinogarn. Og det var altså svært at få maskerne til at ligge pænt, så man ikke kan se flotteringerne igennem der, hvor jeg havde hæftet enderne. Men det gik, og der havde jeg nemlig lavet sådan, at jeg kan ikke huske, om jeg havde Phoenixen, tror jeg, udenpå, og så stod der, "You'll never walk alone" på dem. Nej, det stod indeni, tror jeg. "You'll never walk alone." Sådan man havde dem op, og så kunne man se det. Så jeg skal finde ud af noget, hvordan jeg lige får det gjort med den her. Men som sagt, det synes jeg altså er en af de sjove. Hvis du har nogle gode idéer, så skriv det lige hernede. Jeg havde også tænkt, at det kunne laves i nogle af det der spaghetti-garn og sådan noget. Jeg tror bare igen, at det bliver meget tungt og kluntet at se på. Der er jo rigtig mange, der laver sådan nogle bjørne, hvor der så bliver en bjørn, og så får den sådan lige to ører, og så bliver det jo rigtigt. Det er så oplagt at lave. Men det her, det skal altså være en Liverpool-skihjelm. Så det arbejder jeg lige inde i maskinrummet, er lige i gang og kører på højtryk. Fordi det skal selvfølgelig laves, og som sagt, det har jeg sagt 100 gange nu. Skide sjovt. Jeg kom fra at sige, at det er en skide fed opgave.
og jeg glæder mig, og jeg tænker over den. Så det var det, jeg havde for i dag. Jeg håber, at du har kunnet lide at se med, og jeg håber, du har lyst til at se med igen en anden gang. Kan du nyde det smukke, smukke vejr, hvis du har det? Kan du nyde sneen, hvis der er sne der, hvor du er? Og ellers, bare have det rigtig godt. Vi ses igen. Hej hej.